Den stegende sol sender sine stråler ned på en lille bitte båd, der ligger i en ørken af et hav. Båden ligger stille, men alle dem, der sidder yderst hele vejen rundt, de bevæger sig, for vandet det skal ud. På et stort containerskib, nogle timer sejlads derfra, der arbejder Emil. Emil er skibsassistent, og det er hans første tur. Han har kun prøvet at lave sådan nogle redningsøvelser på søfartsskolen. Han har aldrig prøvet at redde nogen sådan ægte. Men det kommer han til. Skibet er lavet med B, som bananer. Skibet er lavet med M, som migranter. Skibet er lavet med D, som drømme. Skibet er lavet med Vi ses.